Hej, her kommer der lige en lille forklaring til afleveringssæt nummer 2, fordi jeg har set, at der er nogen, der synes, at opgaverne er lidt svære eller kompliceret skrevet. I opgave 1, der skal I tegne en ret vinklet trekant, hvor vinkel A er 90 grader, og siderne 3 og 4. I gør det her i GeoGebra. Og jeg ved godt, at der er nogen, der har lidt problemer med GeoGebra, men de funktioner, I hovedsageligt skal bruge, også i det følgende til de andre opgaver, det er linjefunktionerne, hvor I kan tegne linjer, og polygon, hvor I kan tegne forskellige trekanter, firkanter, femkanter, sekskanter osv. Polygon betyder bare flerkant, så det vil sige, at polygonværktøjet giver lov til at tegne en figur med flere kanter. Ja, godt. I opgave 1, hvor I så skal lave en vinkel på 90 grader, der kan I så gøre det, at de bruger det her gitter. Og så er det jo bare med at afsætte et punkt det ene sted, for eksempel her. Og skal jeg lige gøre det? Nu skal jeg lige gå op på punkt. Sådan. Og så bruger I simpelthen linjestykke med en given længde. Og det betyder, at I så selv må bestemme, hvor lang den skal være. Og hvis jeg så klikker her, så kan jeg skrive, at den ene skulle være 4 cm. Og så kan jeg altså selv vælge om... Se, jeg kan også lægge den op og ned, så jeg vælger at sige, at den skal sådan. Og så tager jeg en gang til. Og den gang skal den være 3. Så. Og så har jeg jo næsten min trekant, og så er det bare med at gå herop og sige polygonværktøj, og så går I fra punkterne sådan. Og så har jeg min trekant. Og den viser mig herover så også lige med det samme, hvor stort arealet er. Fordi det skulle I jo også finde i opgaven. I kan også gå herind, hvor der står vinkel, og vælge funktionen areal, og så klikker I på den, og så står der også areal af ABC er 6. Godt. Det er den måde, I kan lave jeres trekant på. Her er den blevet lagt ned, men I kan godt se, at den trekant, det er den samme, den står bare op. Så hvis jeres trekant ser ud sådan, eller sådan, det er fint nok, begge to er rigtige. I det følgende skal I så forlænge eller forstørre den her trekant med 3 rundt om punktet A. Det betyder, nu skal jeg lige åbne GeoGebra igen, at I skal forstørre trekanten ved at tage udgangspunkt i A. Så I skal både lave det her linjestykke, som er 3 gange længere i den her retning, og I skal lave det her linjestykke, som er 3 gange længere i den her retning. Og så skal I måle den nye trekants areal, og så finde ud af, om det også er 3 gange større end det her areal. Og det gode er, at GeoGebra jo bare gør det automatisk. Så der behøver I ikke at måle. Ja. Kommer vi videre til opgave 2, der gælder det om, at I skal konstruere en regulær sekskant. Og det er jo det, jeg lige viste jer. Hvis I skal tegne en regulær sekskant, så er det at gå herop og sige regulær polygon. Og regulær betyder jo, at siderne er ens lange, og vinklerne er lige store. Og så er det bare, at jeg siger sådan, sådan,
og så siger den, hvor mange punkter skal den have? Jamen den skulle jo have 6. Sådan. Så får I her jeres sekskant. Så skal I finde ud af, hvor mange diagonaler er der, og hvordan beregnes arealet. Arealet kan beregnes på forskellige måder, det kan I så finde ud af. Og hvor mange diagonaler er der? Jo, diagonaler er ikke bare dem fra punkterne, der ligger over for hinanden, men det er altså også sådan, sådan og sådan. Altså alle linjer, der går hen til de forskellige punkter fra hvert et hjørne. Godt. Hernede skal jeg sådan set gøre det samme, bare med en 8-kant. Der går igen ind i GeoGebra og bruger jeres regulære polygonværktøj. Selvfølgelig, hvis der står konstruer en regulær 8-kant ved at dele cirklen i 45 grader, det gør I jo så, hvis I tegner det på papiret. Så skal I selvfølgelig gøre det ved at lave en hel masse trekanter, der er 45 grader. Men som sagt, i GeoGebra er det meget nemmere, der vælger I bare funktionen regulært polygon. Også her skal I så finde, hvor mange diagonaler der er. Og så mener jeg, der er noget med at farve det, men det burde I jo kunne finde ud af. Her skal I så tegne et parallelogram, og også det kan I bare gøre i GeoGebra. Her står der, at I skal, den her den er vist forkert. Så. Her er der så givet den oplysning, at A skal være 110 grader, og vinkel D skal være 70 grader. Og så har I også længden på linjestykkerne. I skal finde ud af, hvad giver vinkelsummen, og hvad man kan sige om vinklerne i et parallelogram. Og det er jo så bare med, at I, hvis I ikke lige ved, hvor det her, hvad vinklerne, hvad der er specielt ved dem i et parallelogram, jamen så lige ind og tjekke i jeres formelsamling eller på nettet, hvad kendetegner faktisk et parallelogram. Og hvis I nu skal have sådan en bestemt vinkel i GeoGebra, går I op og laver en ny tegning. Skal jeg have fjernet den. Sådan. Så tegner jeg et linjestykke med en given længde, og den var jo 8 cm. Så går jeg herhen, så afsætter jeg mit punkt og skriver 8, sådan. Og så skal jeg jo have en vinkel, der svarer til 110 grader. Og det vil sige, at det skal være den her, fordi det er min vinkel A. Ja, og at tegne den her vinkel, så går I op på vinkel med en given størrelse. Og så klikker I først på B, så på A, og så indtaster I, eller skriver I vinkelens størrelse, og det skal så være 110. Trykker I på mod uret, eller så vil den tegne vinklen hernede af, og I skal jo have den heroppe af. Og trykker I OK. Så kan I godt se, nu har den afsat en vinkel her, der er 110 grader, men der er ikke noget punkt endnu. Og I kan jo huske, at det linjestykke, det skulle være 5 cm. Og det der skal være 8 cm, det skulle jo selvfølgelig være AD. Så I kan lige vælge at sige, at I skal omdøbe det til D. Sådan. Så det vil sige, at det skulle være 5 cm. Og så tager I jo igen linjestykke med en given længde. Og skriver 5. Og så skal I lige hive i det her punkt.
indtil det ligger helt rigtigt på vinklen. Så. Og så er der jo det her med, at et parallelogram, der er jo de to sider, der ligger over for hinanden parallelle. Det vil sige, at vi skal have den samme linje som hernede til at ligge heroppe. Der er også en fin funktion her, der hedder parallel linje. Så klikker I på den, og så går I bare så langt op, indtil I møder punktet B. Og det samme gør I en gang til med den her, og så går I bare så langt hen, til I møder punktet D. Og så har I jo faktisk jeres parallelogram. Kan I lige tegne et punkt herhen. Så. Og så er det bare med igen at sige polygon. Sådan, sådan, sådan. Og for at tjekke, om I også nu har indtegnet de rigtige vinkler, altså at den her er 70, og den også 110, og den er 70, så kan I så gå op her og sige vinkel. Og den vinkel, I skal måle, den skal altid være i midten. Så det vil sige, hvis I vil have den her, så skal I starte på A, så klik på B, og så på C. Sådan. Så. Okay, I kan se, at jeg har ikke tegnet helt præcis, men den er til nærmest 70. Så finder jeg lige vinkel C. Ja, den skulle jo egentlig også være 110, men som sagt, det er næsten det samme. Og den her er så også igen næsten 70. Hvis I får de her tal, er det også helt i orden. Så, det er sådan, I tegner et parallelogram. Så skal I bare finde arealet endnu, og som sagt, formelsamling. Og der står der så, hvordan man finder areal. I opgave 5, der skal I så tegne en rumpe. Og der finder I også lige ud af, hvordan ser en rumpe ud. Men I har altså også her informationen, at A skal være 45 grader, og B skal være 135 grader, og A, B, det vil sige det her linjestykke, skal være 4 cm. Og der gør I jo det samme, som I har gjort op i opgave 4, hvor I skulle tegne parallelogrammet. Bruger I de samme funktioner i GeoGebra. Og til sidst skal I så sige, hvad er forskellen på en rombe og et parallelogram, og hvilke ligheder har de? Og så skal I også lige besvare, hvad er forskellen på en rombe og en kvadrat. Det er, hvis I ikke er helt sikre på det, det er bare med at bruge jeres formelsamling, eller at finde information på nettet. Ja, det var det. Jeg håber, I kan finde ud af opgaven nu, og ellers må vi jo snakke om det. Ja.